Jyllinge Gundsø Magle Idrætsforening er en bred forening, og vores 13 afdelinger har plads til alle. I Jyllinge Fodbold har vi et hold til alle, der har lyst til at spille fodbold. Vi gør vores bedste for at skabe god træning for børn, unge og voksne i Jyllinge og omegn. Høj Håndbold er en klub, som rummer både bredde og elite, fra Lykkeliga til division, og som vil skabe gode rammer for fællesskab i både træning og kamp. Alle, der har lyst til at være en del af vores klub, er velkommen. Der er rigtig mange gode grunde til at starte med at boksetræne. Du bliver gladere, føler velvære og får mere energi, og så er det en af de mest effektive måder at få gang i kalorieforbrændingen på. Samtidig har vi et godt socialt miljø i vores træningslokaler, og der hygges i pauserne og på vores ture til stævner i ind- og udland. Kickboxing er både for piger og drenge mellem 6 og 10 år, samt ungdomshold fra 10 til 15 år og voksenhold fra 15 og op efter. Vi har hold, der passer til alle typer, uanset om din ambition er at smide nogle kilo eller at prøve en udfordrende kampsport. JGI Gymnastik er foreningen for alle, der gerne vil tilbringe nogle timer om ugen med gymnastik, spring og rytmik i selskab med andre gymnaster og dygtige instruktører. Et bredt og alsidigt program, der tilgodeser alle behov hos medlemmerne. GVK byder dig velkommen til et af de mest imponerende fitnesscentre i området. Med moderne og altid tidsvarende faciliteter og træningsredskaber, der vil imødekomme alle dine træningsbehov. JTK har i alt 8 udendørs tennisbaner, 2 paddelbaner, 1 minitennisbane, en slåmur og eget klubhus. Yderligere 2 paddelbaner vil være færdigbygget primo september 2023. Der kan trænes året rundt på alle baner. Det er A6 JGI Swims erklærede mål at udvikle svømmetilbud, så der til enhver tid er tilbud og aktiviteter, der følger med tiden og henvender sig til både bredden og eliten af svømmere i alle aldre og på alle niveauer. I basket træner vi 3 gange om ugen. Vil du prøve, om basket er noget for dig, kan du komme til en prøvetime. Aktiviteten er for piger og drenge fra 10 til 16 år. Hvor badmintonafdelingen tilbyder begyndertræning for børn fra 11 år og op, samt fællestræning. Derudover har vi også seniorholdtræning. Kig forbi, vi har altid plads til flere. Huba Motionsbadminton træner på onsdage, og socialt hyggeligt samvær er en væsentlig del af klublivet ud over spillet. Juice tilbyder ethjulet træning til alle aldre. Ethjulet er en god træning, der styrker vores balance og core-muskler. Udover at blive bedre til ethjulet, går vi meget op i, at det skal være sjovt og få nogle gode oplevelser sammen. Udover vores store idrætsforening med noget for alle, er Jyllinge en by med gode handelsmuligheder. Vi har et rigt erhvervsliv, hvor du kan få opfyldt de fleste behov nu og her. Vores by ligger et stenkast fra vandet, og særligt vores gamle havn er et besøg værd. Byens liv stammer fra vores store fællesskab med et stort foreningsliv og hjælpende hænder, når behovet opstår. Jyllinge, sport, motion og fællesskab.